Det er nu havde man da forventet, altså hvis jeg var Brøndby-fan og havde set mit hold ikke kreere en eneste chance ind i parken, så tror jeg måske nok, at jeg ville være lidt utilfreds. Jamen, der skal til at ske noget. Som, okay, hvis vi kan godt snakke om, hvad jeg så skriver i morgen. Jeg skriver der blandt andet, at den her kamp i dag, den er jo interessant, fordi at det er to nye projekter, som skal måles op mod hinanden. Ikke to nye projekter forstået på den måde, at man ikke har haft noget at arbejde med, for de har fået rigtig meget at arbejde med, og det er jo ønskeprojekter. Altså, hvilken træner vil ikke ønske at have så mange penge og så mange gode spillere at arbejde med? Men okay, de er i gang, og hvem er så kommet længst? Og der er FCK jo kommet væsentligt længere, synes jeg bare, man kan se på den her kamp i dag. Brøndby er jo ikke kommet længere i forhold til sidste sæson. Jeg kan ikke se udviklingen i Brøndby spil. Okay, Daniel Akker gjorde en god figur i den første halvleg, hvor han var med. Man kan se, når man er derinde, ikke, hvordan han leder og styrer det hele. Der kan komme noget på forsvaret der, men offensivt, efter Simon McKinnon er røget, mangler Brøndby, der helt klart en løsning på, hvad de overhovedet skal. Men også en anden ting, som jeg synes, man er forbigået i pressen og generelt i de debatter, det er Quincy Antipas. Jeg ved godt, han måske ikke havde verdens bedste sæson sidste år, men altså, han er jo så dødbringende, at hver eneste gang Brøndby de bliver trængt tilbage på banen, selvom de gerne vil være i boldbesiddelse, så er det en type som Quincy Antipas, som der kan lave en forskel. Altså bare se på, hvad han laver i Hobro lige nu. Og der vil jeg sige, lige netop den der ting har jo været med til at definere nogle af de fejl, som jeg synes, Brøndby har lavet. Men Ove, jeg synes i hvert fald også, at jeg egentlig langt hen ad vejen er enig med Erik. De to angriber, de for eksempel går ud og henter her på transfervinduet sidste dag, Pukki og Fridtjonsson. Altså, det er jo ikke, nu har vi ikke set så meget til Fridtjonsson endnu, men jeg synes jo, Pukki der, det er en spiller, der minder i den grad om det, de har i forvejen. Rajani, Szymanowski, det er ikke, altså der er ikke noget nyt i det, synes jeg. Ej, men det er hurtigt at dømme en ny angriber. Det vil jeg glemme også med den nye, han har fået ind. Jeg synes, at han gør det udmærket i dag, bortset fra, han ikke scorer. Men det er hurtigt at dømme en ny angriber, så lad os vente og se på ham. Jeg synes mere, at de har en enorm masse mellemrumsspillere, og jeg er helt enig med Erik i, hvorfor pokker, når man har så bred en trup på de offensive pladser, hvorfor pokker køber man ikke nogen, der kører i dybden. Og der nævner du Quincy, det kunne også være andre. Og der er Midtjylland jo for eksempel mere variabel i deres holdopstilling, der hvor Brøndby, de er utrolig ens. Der er ikke så mange facetter i den måde, de kan spille på. Er du enig i det, Glenn? Du har jo prøvet at møde dem. Hvordan forberedte du dig på den kamp? I vandt jo. Jamen, vi vinder stort set hver gang, vi spiller mod Brøndby. men det handler jo om, at man skal sørge for, at de to centrale midtbanespillere, de ikke får for god tid på bolden, og samtidig kan man også lægge et pres derinde og spille omkring dem, fordi at de måske ikke helt har den fart, hvis kampen er på deres præmis, hvor de er boldstyrende. Og det er i hvert fald en af elementerne, uden jeg skal røbe ret mange flere af de ting. Og så vil jeg sige, i forhold til Pukki, ham vi ikke endda har set det bedste fra. Han er en virkelig god angriber, som, hvis I spørger mig sådan helt ærligt, det gør I ikke, men nu svarer jeg, han er næsten for god til at være i Superligaen. Det er en rigtig god angriber, det er en, jeg kender rigtig godt. Og ham vil jeg ikke have noget imod spillet. Ham vil du måske gerne have haft det lige nu? Altså, han er en rigtig god angriber. Mens vi nu står og undrer os over, hvorfor det er, Brøndby har købt alle de her spillere og solgt antipasserne, så er det selvfølgelig også, fordi Brøndby. Jeg tror, at forklaringen er, at Brøndby selvfølgelig ville spille et helt andet spil, end det, de spiller nu. Nu er de jo presset tilbage. Nu er det dem, der skal stå og reagere. De vil jo gerne op og styre de her kampe, og så er det selvfølgelig, de har brug for mange flere, alle de mellemrumsspillere, som OVP står og taler om. Ikke? Så det er vel forklaringen. Det fungerer bare overhovedet ikke lige nu. Men hvorfor fungerer det så ikke? Jamen, vi skal også huske, fodbold, uanset om det er Akker, Kahnberg, Mand, og hvad de ellers sidder, fodbold handler også om selvtillid, og det handler om at føle overskud. Og det har de jo ikke i øjeblikket. Og så, nu har jeg jo ikke set den her, jeg ved, hvordan det er, men så er det klart, så vil man jo nogle gange ændre lidt på strategien og på planen og spille lidt mere simpelt. Det synes jeg nu også, de gjorde her mod Nordsjælland, hvor de laver en stærk kollektiv præstation og vinder 3-0 på en dag, hvor Nordsjælland spiller lige så godt, som de gør i dag. Og der viser de en modenhed kollektivt, som gør, at de får 3 point. Men så er det klart, at så bider dem lidt i halen med de seneste resultater. Og det er det bare, altså prøv at, en fodboldspiller, han har brug for at føle overskud, og han har, hvad kan man sige, selvtilliden. Og der er det uanset, om man hedder Brøndby eller Hobro eller Midtjylland og Nordsjælland. Så er det en rigtig vigtig faktor. Prøv at høre, du siger det selv, Glenn, det der med hensyn til, at I kan godt lide at spille mod Brøndby. I kan godt lide det, ikke? Mm. Altså, det var det samme i min tid i Midtjylland. Vi kunne godt lide at møde Brøndby, fordi vi var altid fysisk overlegne. Vi var altid en lille smule hurtigere, vi var altid en lille smule stærkere. Og der kan man sige, at den sammensætning, som der er i Brøndby-truppen, som blandt andet også er skabt af Thomas Frank, og det er den jo. Altså ud fra det koncept med, at man gerne vil være i boldbesiddelse, man gerne vil kunne køre den rundt, man vil have spilkloge spillere. Men den bekostning, som det nu engang har været, det har været, at når det er sådan, at Brøndby de møder fysisk stærke, aggressive, hurtige hold, så har de store problemer. Og der synes jeg, at Brøndby sammensætning, det som de er kørt hen imod, er for ens. Hvis vi så skal kigge på de hårde facts, fordi vi skal til at runde den her debat af, altså jeg startede med at sige det, 8 kampe, 10 point, altså hvor... Hvornår kommer presset for elver? Nu kan jeg høre, at aviserne de er søde ved Thomas Frank i morgen. Hvornår kommer presset for elver på Brøndby? Måske ikke bare fra medier, men vel også fra fansene. Altså nu har vi jo selv set, selvom de tabte til Randers, så står de ude og klapper og jubler helt vildt. Det bliver de jo ikke ved med. Det kommer også internt.
Det kommer helt sikkert internt. Når det er sådan, at du bruger så mange penge, som det har været tilfældet for Brøndbys vedkommende, så kommer det også for ledelsen på et tidspunkt. Fansene, pressen og for ledelsen. Jamen, det er begyndt at komme, og nu er der mange, der sikkert ved, at jeg arbejder sådan rimelig meget med kilderne bag Brøndby, at de er begyndt at komme. Altså, jeg får sms'er og opkald, hvad sker der med Thomas Frank osv. Og på et eller andet tidspunkt, så er der nogen, der begynder at føle sig presset, og også rundt omkring i bestyrelseslokaler, direktion osv. Ej, direktionen nok ikke, den er ikke så stor. Men rundt omkring i klubben, altså begynder at lægge pres. Men det pres, kan det reelt føre til det ultimative en fyring? Prøv at du er altid under pres som Superliga-træner. Det er du helt altid. Og så er det klart, at der kan være forskel på størrelsen af presset. Og selvfølgelig er der pres på lige nu. Men hvis man også skal rose dem lidt, fordi at nu skal vi også huske på, at sidste år startede de dårligt og fik et godt afsæt. Så har de i hvert fald købt spillere efter en klar strategi. Mm. Og så kan vi jo godt stå og have holdninger til, hvordan vi synes, at de kunne ændre kampen undervejs. Men hvis det nu er en langsigtet projekt, de har sat i gang, med en klar, fast defineret spillestil og filosofi, så ved man også, at det tager noget tid. Og så kan vi stå her og sige, 8 point i 10 kampe, det er ikke ret meget, tid har man ingenting af. Men det er jo en del, må man formode, af en strategi, som ikke kun Thomas står i spidsen for. Det må være en samlet enhed. Så ved jeg godt, at træneren altid står isoleret. Men der er det også vigtigt lige at huske på, og også det projekt, der startede for et år siden, kontra det der i dag. Altså det er jo kæmpe forskel på forventningerne. Men jeg synes bare, jeg hører det ord gå igen og igen, ja. Ove. Tid. Og det er det eneste, man ikke har i fodbold. Den strategi, som Glenn refererer til, den er blevet ændret flere gange siden, i opadgående retning, fordi de fik en enorm stor pengetilførsel efter, at de havde meldt de første visioner ud, og nu laver de et scoop og henter Arke hjem, så jeg vil sige, der har været en boost opad, med pil opad på strategien i hvert fald. Jamen det booster, jeg er helt enig med dig, Ove, fordi man skal ikke glemme, at projekt Ny Brøndby blev sat i søen, der var det bare sidder på egne talenter og så videre. Den er måske skudt lidt ned. Men det stiller bare igen endnu større forventninger, endnu større pres. Og det er ikke for at blive ved med at holde fast i den her Thomas Frank her, men altså, hvor lang tid kan han sådan blive ved med at gå lidt under radaren, hvis man kan sige det sådan, Morten? Jeg synes ikke, han går under radaren. Og jeg synes også, at det begynder at komme nu. Altså det synes jeg, det gør. Det tror jeg også, det gør. Vi stiller jo spørgsmålstegn ved ham, og en stilling uge efter uge, det har vi gjort i 14 dage nu. Og nu tror jeg, det begynder at komme lidt mere også internt i klubben, som jeg allerede har sagt en gang. Men altså, vi skal også huske, at Brøndby er trods alt lidt kortere i det her projekt, end for eksempel FCK er, der havde afviklet allerede 9 indkøb eller sådan noget til Superligaen inden for de første par uger af transfervinduets åbning. Brøndby blev først færdig til sidst med en helt masse handler. Og det, den eneste, der kan svare på, hvor langt han er fra en fyring, og hvor langt tålmodigheden er, det er Jan Bæk Andersen, der sidder over i England med alle aktierne og alle pengene. Det er ham, der bestemmer det. Vi ved jo i virkeligheden ikke, hvornår han mener, at det her projekt det er moden til at skulle tage op. Altså, jeg synes, nu står du og griner lidt, ikke? Nej, jeg smiler. Jeg vil selvfølgelig godt sige helt ærligt, og det tror jeg, alle her synes, det er ikke godt nok for Brøndby med den trup og de indkøb, de har gjort, at de ligger nummer 7 med 10 point efter 8 kampe.